Velkommen til Horsens. Jeg synes, det er en by i udvikling. Jeg føler, at de gør meget sådan for ungdom og også med for kulturen. Altså, jeg føler, at det er en by, som virkelig blomstrer meget. Man kommer tit i snak med nye folk også, ja. Fordi det er en mindre by. Så jeg synes, der er mange muligheder, ja, for ligesom at lave noget fedt. Der er nogle fede sådan, jobs at få. Et fedt studiejob. Det kan du egentlig få mange steder. Jeg arbejder selv i en tøjbyttehandel, der ligger oppe på Allégade. Og der elsker jeg at være. Altså, det er mega hyggeligt. Ude på skolen, for eksempel ude på Horsens Statsskole, der synes jeg også, det kan være virkelig fedt at sådan studere sammen og bare sådan sidde og hygge sig. Så går man enten på Hækkenfeldt, Jagtbar eller Long John. Parken eller på Lange Linje, fordi det er sådan, der er bare altid hyggeligt. Og du har mulighed for at ligge og slappe af og snakke med dem, du er sammen med. Så kan man kigge på ind og fodre dem, og så lige kysse lidt.